Hej og rigtig hjertelig velkommen til min guide. I denne guide der vil jeg fortælle omkring hvordan du får de forskellige webbrowsers. Jeg vil starte med at vise hvordan du downloader Google Chrome. Du går ind på google.dk og så skriver du Google Chrome i boksen her på Google. Google Chrome. Så ser du en hel række muligheder her. Hvis jeg var dig, så ville jeg nok tage den første, da det er den nemmeste at gå til. Så trykker du der, download Google Chrome, og så der accepter og installere, Så trykker du der, og så kommer det bare helt automatisk. Så skal du bare følge rækkefølgen og instruktionerne. Og jeg har det, så jeg skal ikke have det igen. Det var så en hjælp til, hvordan du får Google Chrome på den nemmeste måde. Så vil jeg hjælpe med at vise, hvordan du får Mozilla Firefox. Det er også en super fed webbrowser. Der, det er nok også den nemmeste. Den er lige til at gå til, så det er bare der. Firefox. Der, det er også gratis. Og det er også den fedeste, du kan få, tror jeg. Det er den største version lige nu. Og så kan du også vælge dit tema. Så tror jeg vise dig Opera. Det er også en meget brugt browser i hvert fald, hvad jeg ved af. Download Opera der. Så trykker du der. Og så hver gang hvis du sidder med Google Chrome nu og har installeret det, og du skal prøve at finde andre webbrowser, eller installere andre ting, så kan du altid se hernede. Der vil alle altid komme frem på den her måde, så du enten kan gemme dem, eller kan se. Det er meget smart. Det var Opera. Så er det Safari, det er også rigtig fedt, det er Apple-tema. Det er meget nice. Så er det bare der, Safari, så 5. version. Der. Og så kommer den helt af sig selv hernede igen. Det er super smart. Jeg håber selvfølgelig, at du vil bruge min guide til noget, og jeg håber, du synes, den var god. Mathias.